Så er jeg hjemme igen. Yes. Velkommen til Marco TV. Det er alt for tidligt at lave video. Ja, det er nummer 4 video her mellem klokken 7 og 9 om morgenen. Men jeg har været afsted for anden gang nu. Jeg skulle lige på posthuset. Så har jeg været Lidl igen. Så har jeg været bag kirken og lavet en video, der er 5 minutter 10. 5 minutter 10. Lad os få det her tøj af her. Nej, når jeg nu lige vil bare ude for, så tænker jeg på at lige komme i Lidl. Så har jeg slæbt 2 store cola mere med hjem. Yes, jeg har fået på ryggen også. Vi skal have det her af og briller. Hvad skal jeg starte med at vaske hænder? Lad os starte med at få lukket hoveddøren ordentligt. Lukket min entré. Nej, jeg vågnede 10 minutter i 7 eller sådan noget. Og så lavede jeg den første. Vi så var afsted til lige 7:45 eller sådan. Der er sådan noget skolernes idrætsdag, så der myller bare rundt med 40 og unge, der løber rundt. På fortorvene. Og hvis man er kendt YouTuber i Danmark, så bliver man altså genkendt. Der var også et par stykker, der lige var med dem. Velkommen til at råbe hej. Og mange af de unge, de kalder mig Monko. Det er jeg ikke så glad for, men det er fordi min YouTube-kanal hedder Monko TV. Men det er jo ikke ligefrem mit navn. Hvis nu kaldt min YouTube-kanal Lorte TV. Hvor folk begynder at råbe lort på gaden eller sådan noget. Hej lort. Det er noget godt lortetv, du laver. Men nej, det er, når jeg vågner der, så kan jeg lige så godt stoppe. Når du vågner der 7:15 eller 7:30 eller 6:15 eller 9:15 eller nu der vågner, så skal jeg bare stoppe, ja. Jeg har mit Vego Asset til. Vego Asset til 2009. Hvis jeg kan godt lige have de her bukser af her. Og have de her på her. Det er sådan mega tykke joggebukser. Jeg ser også frostvarer i min rygsæk. Jeg lige har super billig is, 10 is, 30 kroner, men jeg har ikke mere plads i frysen. Så jeg har købt 3 mere. Jeg skal lige have de shorts på her. Jeg skal også skifte mit t-shirt. Men jeg kan lave en pomfritter i aften. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal lave og video. Jeg kunne selvfølgelig spille noget computer, men lige i dag er jeg ikke sådan rigtig vågen. Jeg har også nogle problemer med min videorekorder og sådan noget. Yes, nu har jeg fået shorts på. Jeg skal også skifte den her. Jeg skal også have min læsebrille. Det tager mig jo nærmest 5 minutter at komme ind og gøre. Der er så mange ting, jeg skal. Jeg skal også pusse næse. Men lad os nu lige få skiftet den her. Og lad os få åbnet altandøren igen her. Så jeg kan holde ud at være herinde. Der er så 23 grader nu. Men det vil der nok blive lidt med at være, indtil vi når frem til november. Indtil der er helt nede omkring frysepunktet udenfor. Så kommer nok ned under 20 grader her. Yes. Det er fordi jeg har de der 5 varmerører.
Yes, der er 23 grader. 23 grader i min lejlighed, det vil bare stige. Nu skinner solen jo, så nu vil det stige til 28 grader. 23 grader nu. Og uden varme på. Jeg har ikke haft noget varme på hele året. Nej, siden sidste vinter. Og sådan vil det bare blive ved med at være. Nej, men det er bare for varmt til at sove, når der er sådan 3-24 grader lummert, fugtigt. Så er det altså bare for varmt at sove under en dyne. Når den er 3-24 grader, i hvert fald for mig, når jeg er overvægtig. Yes, det er jo fredag weekend, det er jo, lad os tage en glas cola. Det kan vi. Nej, det er noget irriterende video at lave. Jeg vil hellere lave noget helt andet video. Det vil hellere være nede ved Middelhavet. Og have noget dejligt, flot vand og alt muligt. I stedet for at være rundt, så bliver det bare lejlighed her. Men lad os se, om det lykkes. Yes. Jeg kan lige forestille sig, hvis man lover at sove i sin bil her i nat. Jeg tror godt, det vil blive lidt koldt. Hvis man ligger udenfor og sover bag i sin stationcar, skal man nok have en tyk dyne eller en god sovepose. Når det bliver sådan ned til frysepunktet, er ligesom at sove udenfor. Jeg skal lige have is i mit fryser her. Hvad har jeg lige købt? Jeg har købt cykelslange. Jeg har købt en masse ting. Jeg kom på posthuset og postede. Jeg fik købt en ekstra cykelslange, men lad os få lige is i. Jeg har 6 is nu. Jeg har ikke rigtig plads. Så jeg godt har købt 10. Og den er sådan helt blød. Og mælk. Men jeg har i hvert fald masser at drikke. Lad os tage et glas cola. Lad os få stillet de op her. Ja, problemet er, at jeg kan bare ikke nå. Jeg er altså ikke 2 meter høj. Lad os få en op her. Jeg ved ikke, hvor vi skal stille, at den her kan stå her. Så må jeg tage en skammel, når det skal ned igen. Ja, det er fint nok. Det er så den nummer 4 video i dag. Klokken er ikke engang 10, og jeg fik den ekstra slange her, fordi jeg har en min grønne mountainbike punkteret. Så jeg har en ekstra, når jeg brugte den, så har jeg ikke nogen. Nu har jeg en ekstra slange, en ekstra slange. Så det skal jeg lige også ordne. Jeg skal have mit baghjul op på min grønne mountainbike. Men det bliver nok nødt til at altid have. Det nok altid nødt til at have 2 cykler. Yes. Men det bliver nok svært, det jeg godt kunne tænke mig for omtid, det er, jeg godt vil have en bil, og jeg vil køre til Middelhavet med gummibåd og soppadbord, og skal nyde liv og lave videoer. Og måske have en gæst med eller to. Hvis det er sådan nogle unge kvinder, jeg skal med, så kommer jeg sikkert også til at betale noget af benzin og alt muligt. Og hvis jeg kun har 250 kroner om dagen eller sådan noget, så 7.500 om måneden, det er altså kun det er 250 kroner om dagen. Yes, nu har jeg en ekstra slange, men jeg skal altså have købt 4 af dem, det er 50 kroner stykket. Det må jeg så gøre til november, jeg har nogle ekstra penge. Må jeg købe 4-6 slange, købe en masse slanger der. Yes. Nej, bare køre for 200 kroner, der har 4 ekstra slanger, så har jeg da taget et par gange der. Yes. Skål og god fredag. Nej, det bliver svært. Selvom jeg kom ud af mit gældsfæld til sommer 2023. Altså med 5.000 om måneden til rådighed, det er altså ikke mere end 170 kroner om dagen. Så du har 6.000 om måneden, det er 200 kroner om dagen. Så er der 100 kroner til medicin og 100 til mad. Så hvis jeg har
250 kroner om dagen, så skal jeg have 7.500. Det har jeg kun, hvis jeg ikke noget, jeg skal afdrage på noget, plus hvis jeg har en lille smule YouTube-penge, og jeg ikke har noget, bare en lille smule, måske under 1.000 kroner, jeg skal afdrage. Yes. Men nu er klokken 10, lidt op om 10. Jeg vil lige lave mappen til den her. Yes. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal lave video om mere, fordi mit liv er jo gået 100% i stå. Så om jeg... Yes, det ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Med sådan en video-mæssigt. Det var Little Hall. Med thumbnail fra min mit toilet. Yes, jeg fik lavet 4 videoer i dag. Jeg fik lavet en video uden for os. Nej, det er simpelthen for tidligt at lave video. Mellem klokken 6 og 9 om morgenen der, når man er sådan helt søvndrukken. Yes, den video jeg har lavet bag kirken, det kalder jeg bare, det bliver en lang weekend. Det bliver en lang weekend for mig. Det gør det, når man vågner klokken 7 om morgenen. Og ikke ved, hvad man skal lave. Det er Little Hall, 36 kroner. Jeg er ikke så rigtig vågen i dag. Is. Is cola. Yes, det var vist det, jeg købte. Is og cola. Og en cykelslange, jeg skal gå. Men den lampe her skal ikke være tændt hele dagen. Jeg vil slukke den her nu. Så vil jeg gå og se igen. Giv en god dag, yes. God weekend. Godt.